guys, velkommen til den her video. I dag så skal jeg spille et Stelia Brainrot. Og prøv at se, hvis jeg putter den her i, så er det her chance. Men hvis jeg så putter noget andet godt i, så det er ikke så godt. Så bliver det i hvert fald ikke så godt. Så, ja. Jeg ved ikke, hvad vi skal lave i dag. Men jeg kan rebirth, men jeg skal lige have en af mine venner til at holde ud ting. Ja, så... Ja, jeg ved ikke hvad... Okay, guys, i dag så går det ud på, hvad kan vi få af sådan gode ting. Jeg kan købe lok, men gider vi det? Nej. Så hvad kan vi få her? Af gode ting. Og hvad kan vi få ud af fuse-maskinen? Og hvad kan vi få ud af hjulet? Så. Ja. Så lige nu skal vi bare lige løbe rundt lidt og vente på, at der kommer noget godt eller noget. Jeg tror, at altså, vi kan håbe på, at vi får noget godt ud af den her. Ja. Jeg håber, vi får noget godt ud af det her event. Jeg tror faktisk, at jeg kan spore lidt græskar, så kan vi se, hvad vi kan få af græskar. Så min hvis jeg putter den her i maskinen, så kan I se her, så kommer de her frem. Jeg ved med, at jeg får den der. Og så noget andet godt. Min 2 6-7's måske. Og så en anden ting. 6-7. Maskinen. Så kommer der faktisk lidt mere chance. Så kommer der mere chances her på den her i? Det ved jeg ikke nu. Det her det er bare en helt normal 6-7 uden mutations. Den anden havde sådan den der mutation. Okay. Det er dårligt. Ja, jeg ved ikke om det er blevet bedre eller dårligere. Så hvis vi putter den her i, så vil jeg ved med, at vi får en Drakan skeleton i, og den er ikke særlig god. Se her. Se. Så det er ikke så godt. Se. 6-7. Ja. Jeg ved ikke helt, hvad vi... Og så altså i det der event derovre, så kan det være, at vi får nogle ting, som vi kan putte i fuse-maskinen. Den er væk om 3 dage og 3 timer. Så. Og så har jeg en Lost 6-7 og en Lost Combinazione, tror jeg. Jeg kan ikke huske navnet på den. Jeg glemmer det altid. Okay. Det er lige meget. Så må vi lige vente lidt. Så, ja. Jeg ved ikke, hvad vi kan lave. Epic efter rare efter common efter common. Nubini Pizzanini. Nubini Pizzanini. Jeg elsker Nubini. Nubini Pizzanini. Nubini Pizzanini. Nubini Pizzanini. Ja, det er trash. Nubini Pizzanini. No bene, Passamone.
Nogle børnepaps for møne. Og Nubini Pizza Nini. Woo! Dum, dum, dum. Dum, Nubini Pizza Nini. Så guys, nu er der kun, så vi kigge. Der var der 8 minutter. Her er der 9 minutter tilbage til at der kommer event. Jeg skal passe på, at en af mine venner ikke joiner lige pludselig. Nubinis Pizza Ninis. Nubini Pizza Nini. Nubinis Pizza Ninis. Og jeg tjener ikke frygtende pris på. Så hvad skal der på 4 med fyrsmaskinen? Du får trash ting. Så aldrig gør det, guys. Og jeg kan ikke lide Nubinis. Jeg kan godt lide Strawberry Elephant og Miau. Den kan jeg godt lide. De kan jeg godt lide. Og jeg har allerede... okay, jeg har ikke nogen, guys. Det ville være crazy, hvis jeg havde en. Her kan I se, hvad jeg har indekset i normal. Så hvis jeg har nogle af dem her, så kan I, hvis I vil, skrive det i kommentaren, så jeg kan indekse dem. For jeg gad godt have dem alle sammen indekset. I normal, der gad jeg godt have dem alle sammen indekset. Især masse secrets. Så hvis I har det, skriv til mig. Hvad er det der? Nå. Det er sådan lidt, hvad jeg har. Og jeg kunne faktisk godt tænke mig at lave noget her i golden. Og så hvis I har sådan noget her i golden, så må I rigtig gerne skrive det i kommentaren, så jeg kan indekse noget af det, hvis det er. Nå ja, jeg har haft en Easter-kone, men den blev stjålet. Så går vi til Diamond. Der har jeg heller ikke sådan virkelig meget, men altså, jeg kunne godt tænke mig at indekse alt muligt. Så hvis I har nogle af dem, jeg mangler, skriv til. Skriv det i kommentarfeltet. Ja, det var faktisk det. Så Rainbow. Jeg er sådan OK Rainbow, men jeg kunne godt tænke mig at unlock mange flere. Så hvis I har nogen i Rainbow, så må jeg rigtig gerne skrive det i kommentaren, for jeg vil rigtig gerne have Rainbow Base. Og hvis I når at se den her inden Yin-Yang event derovre, så vil jeg rigtig gerne have nogle Yin-Yang Brainrods også. Der har jeg kun 25, så det tænker jeg ikke, vi kan nå. Men altså, min bedste Yin-Yang, det er en... Det er keyboard, så kommer den der drage og så... Ja, men hvis I har noget af det, må I rigtig gerne skrive noget i kommentarfeltet, så jeg kan indekse noget. Og der er 6 minutter endnu til at eventet er der. Så, 2 sekunder, jeg skal lige have noget drik. Nå ja, jeg kan stadigvæk snakke mere, som det er rigtigt. Jeg kunne godt. Okay, hvad? Så venter vi bare på. Ja, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad vi venter på. Sigma Boy. Vent. Sigma Boy. Jeg tror faktisk... Får jeg lige unlocket en mere der? Den er legendary. Ja, jeg gør så... Jeg får lige unlocket en mere... Nu! Kom nu, lykke, guys. Så. Ja. Jeg vil ikke have råd. Nej. Og man får også 3 spooky lucky block. Damn. Så vil jeg hellere have den der off, den der. 4 minutter og 34 sekunder til.
Så hvis ikke I allerede har det, så må I da rigtig gerne subscribe. Og like den her video. Nu må I rigtig da gerne. Og sende den til nogle af jeres venner og sige, at de skal subscribe, hvis ikke de allerede er det. Så I må rigtig gerne sige til, hvis det... Nej, I skal ikke sige til. Oh my god. Ja, jeg kan ikke finde ud af at snakke i dag. Måske jeg bare skal snakke lidt langsommere. Nå, men hvis ikke I allerede har subscribet, så subscribe det lige til den her kanal. Jeg prøver at ramme 900 subs igen, ligesom min tredje kanal. Den ramte også 900 subs, men så blev den slettet af YouTube. Okay, den har jeg allerede. Frugt. Har jeg den her i golden? Ja, det har jeg. Den er golden. Baby kiwi. Har jeg også i golden. Altså, hvor meget har jeg lige i golden? Golden er faktisk kommet længst med, men det er faktisk ikke engang gold. Jeg er gået efter få. Okay. Normal, der har jeg flest, men altså. Altså, hvad er det der og det der? Altså, hvad er det der og den der? Hvad er den der? Det vil jeg gerne vide. Hvorfor spawner den aldrig ved mig? Jeg vil sygt gerne vide, hvad i verden det er. Sådan en. Har jeg den i sådan diamond? Rainbow? What the Jeg har ikke nogen. Heller ikke engang i normal. Er det ikke den Talpa her? di ferro. Talpa di ferro. Det er da den. Er det ikke? Men jeg mindes da bare, at jeg har haft sådan en der. Nå, det er så ikke den. Så what? Er det ikke engang den? Nå, nej, den er der. Har jeg den i golden? Eller mangler den i diamond? Nej, ikke engang har jeg. Altså, hvad er det? Så er det en 10 cheese? Har jeg ikke nogen hele. Altså, hvad? Guys, altså, hvad er det? Altså, hvad? Er det... Nej, det er en 10, der er den har jeg. Ikke i engang. Der er faktisk ikke særlig mange muslimer i andre. Jeg vil ikke komme, men når vi kommer hernede af, så er det den. Oh my goodness. Oh my goodness. Nå, 1 minut og 4 sekunder, guys. Har den i golden? Er det ikke den? Jo. Gold. Jeg har den. Har en creme Nubini. Ja. Guys, vi gider ikke misse noget, vel? Hvad er den epic? Jeg tror ikke, jeg har den. Avocadini antilopini. Avocadini ababa. Er det ikke den der? Okay. Hvor er den henne? Jeg fik det gode. Hvor er den? Nå, den var der. Er den... Jeg har den ikke engang den der i normal, og jeg har set den. Så guys. Hvad? Nå, der er så også åbenbart kun en spil. Kan jeg få det godt? Ej. Altså hvad? Guys, er vi enige? Der var et skilt lige her. Hvor... Nej, trippy igen. Nå, det har jeg så.
Så I også den lige forsvinde? Altså, hvad sker? Hvad? Jeg troede, det gik i gang nu. Hvad er det for noget? En Pipi-kiwi. den ved jeg ikke har. Så ikke pipi-kiwi har jeg ikke. Hvad? Nå, men så er vi nødt til bare at få yin-yang jo. Så er vi nødt til bare at få yin-yang ting. Nå, altså, vi starter på 25. Altså, hvornår er min pipi-kiwi kommet ind i? Så, nu er vi på 26. Så, 1 mere yin-yang. Let's go. Hvor mange yin-yang kan vi så få i den her video? Trick, trat, bada boom. Trick, trat, bada boom. Nej, jeg tror... Nej, det ved jeg ikke. Tim Cheese har jeg ikke engang. Tim Cheese. Bombombini Gosini. Bombomini Gosini. Ved jeg ikke har. Fordi Bombombini... Okay, guys. Vi snakker ikke om, jeg lige vidste, vi ikke havde Bombombini, men havde vi så. Nå. Hvor mange yin-yang kan vi så få i den her video? Så ændrer vi det til yin-yang. Hvor mange yin-yang? Så ja. Så må vi bare vente på, at der kommer en yin-yang. Okay, Nubini yin-yang har jeg. Ja. Der er kun en Nubini, altså hvad er det for noget? Hvorfor? Gud hjælp mig. Jesus. Jesus Christ. Den der tror faktisk ikke engang, jeg har i Rainbow. Tracodu cotulu della pela Jeg tror ikke, dustus. jeg har den normal. Altså, er den myfik? Ja, den myfik. Hvor er den? Kuglen der. Er den ikke normal golden diamond? Ja, nej. Det er den faktisk ikke endnu. Hun er nu. Nu har jeg den i Rainbow, ikke? Se. Farrell Rainbow har vi, guys. Kom nu lidt. Men så er det jo ventetid endnu en gang. Til der kommer en yin-yang. Vi har 11 minutter til, der kan spawne yin-yang. Vent lige lidt. Jeg kan jo købe yin-yang Lucky Blocks. Men jeg har ikke Robux nok til, at jeg vil gøre det. Guys, like og subscribe på den her video, så kan det jo være, at jeg på et tidspunkt kommer til at lave en video, hvor jeg bare skal ind i Steel Brenner og bruge næsten alle mine Robux. Så køber jeg. Tja. Skal vi lige se. Hvad køber jeg så? Guys, jeg køber, hvis I subscriber og liker til den her video, så køber jeg. Hvorfor kan jeg ikke gå på Roblox? Sådan der. Dem cheese, den har vi lige omvendt. Så køber jeg 10.000 Robux, tror jeg. Ja, jeg ved ikke, om jeg køber 10.000 til 900 kroner. Måske jeg bruger 450 på 4.500 Robux. Og så skal jeg bare ind. Wrong button. Og købe. Måske sådan igen, sådan igen, sådan igen. I yin-yang, guys. Yin-yang. Og så køber jeg log for resten af pengene. Svinina Bombardino. Svinina Bombardino. Der har vi ikke.
Så hvis vi starter på 25, så har vi... Okay, hvorfor kan jeg ikke regne? 25, 26, 27, 28, 29. Har vi tjent 4 yin yang bare lige på i den her video, guys. Det er meget. Nå, ja. Men jeg spørger, om jeg må købe 10.000 Robux. For så kan det jo være, at vi køber næsten fuld lock og 2 yin yang lucky blocks, og så meget luck vi kan. Hvis jeg må få 10.000. Eller, ja, hvis jeg må købe. Man må ikke bare få det. Jeg kunne også købe 18 pære, men hvem? Altså, det ved jeg ikke. Ikke endnu. Jeg har ikke så mange Robux, okay? Og her mit headset, det er ved at dø. Og hvis jeg lægger det til opladning, kan jeg ikke snakke mere. Okay, jeg tror, når mit headset går død, så ender jeg den her video. Når mit headset går død, så ender jeg den her video. Så der er ikke nogen heldighed. Så når den her video ender, betyder det, at mit headset gik død. Så, men I ved, sygt mange, altså, hvis jeg kommer op på, okay, det er måske et stort beløb, hvis jeg kommer op på 50 abonnenter, og den her video får 10 likes, så spørger jeg min mor eller far, om jeg må købe 10.000 Robux, og så lave en video med det. Men det betyder også, at den her video skal have 10 likes, og at min kanal skal have 50.000 subs. Nej, ikke 50.000. 50 subs. Ligesom Victor 7OF9, min bedste ven. Ligesom hans kanal. Så hvis jeg var jer, havde jeg måske subscribet og liket. Så altså, så det er bare med at skynde jer. Skynd jer. Jo hurtigere, jo bedre. Så jeg har fødselsdag i går, når den her video ryger ud. Så havde jeg fødselsdag i går. Lige nu er min familie på besøg. Så ja. Jeg kunne faktisk også bruge min fødselsdagspenge på at købe Robux. Når mit headset så battery low sådan 6 gange, så jeg tror den næste der dør den. Og der går måske 1-2 minutter mellem hver gang den siger battery low. Så jeg ved ikke om vi når hele yin-yang til ende, men det betyder ikke at... Okay, vi kan også lave den aftale. Nej, det gør vi ikke. Nå, ja. Jeg skal stoppe den her video, når mit headset dør. Så, ja. Jeg kan lige skynde mig at tage den penge. Så spawner der bare en strawberry elephant lige lidt. I en gang. I ser hvad det er. I ser hvad det der betyder. Womborollo. Rumbovallo. Toiletrulle menneske. Okay. Så er sådan en battery low igen. Men det døde ikke. Imponerende nok. Hvis alt det her lige kunne være yin-yang i det. Det kunne være dejligt. 30! Nå, næste video så kommer det headset til at være
lade helt op nærmest. Fordi så kan jeg lave lidt længere. Bare kun 25 minutter indtil videre. Jo. Hvorfor køber jeg ikke bare hele mappet? Hele mappet er jo Yin Yang. Oh my god. Jeg kan vide, hvad mappet koster, guys. Jeg har fået rette pedaler til min fødselsdag, så derfor sidder jeg bare. Wow, yeah. You Bandito guys. Bobrito. Jeg var lige ved at passe out der, fordi min headset sagde battery low. For jeg troede den skulle til at sige, at mit headset dør. Nå, ja, så det betyder, at vi kommer op på 31, som er 6 Yin Yang Raiders bare på det her ene Yin Yang event. Kom nu lidt. Det går godt indtil videre. Så guys, når jeg skriver hej her i chatten, så ved I, at den her video kommer til at ende. Så gør jeg sådan her. Hej, og så gør jeg sådan her. Og så ses vi i næste video. Ikke nu, men når jeg skriver det der, så kan jeg jo ikke sige det, fordi mit headset er gået død. Har det så surrealistisk ud, fordi jeg var væk. Det sværede bare, fordi jeg var fuld. Der sagde mit headset battery low. Jeg tror måske, det holder hele Yin Yang event ud. Jeg håber. Altså, lige om lidt, der kommer der jo en Meowth og en Strawberry Elephant gående lige bag hinanden i Yin Yang. Kaching! Kaching! Og så giver de bare 500 billioner. Okay, jeg ved Strawberry Elephant giver enten 2 eller 1 eller 3 billioner. Så. Det er very low igen. Er det en fyldsig? Nej! Kunne ikke lige have været noget andet i Yin Yang? Okay. Guys. Kan jeg vide, hvad der kommer? Den har jeg, tror jeg. Der. Pipi Kiwi, Yin Yang. Temchi, Yin Yang. Den der kunne jeg faktisk godt bruge Yin Yang, tror jeg. Nå, okay. Den der ved jeg kunne bruge Yin Yang. Den der kunne jeg også godt bruge Yin Yang. Den der kunne faktisk også godt. Jo, det kunne faktisk. Så. Jeg tror, at mit headset holder ud hele Yin Yang. Så I guess, når Yin Yang slutter, så ender jeg vel også bare videoen. Eller skal vi gøre... Vi holder den lige lidt længere end efter Yin Yang. Men det er crazy. Den her ting, og den gik bare væk. Sidste Yin Yang. Det var en simpelthen easy dime. Okay, what? Det har jeg aldrig lagt mærke til. Så bliver det let. Så please. Og det spawner ikke engang endnu. Altså, hvad er det? Hvad er det for noget? Nå. Ja. Jeg siger bare, når mit headset går død. Så ender... vi ender videoen lige om 3. Okay.
Så... I ved, hvad det betyder. Vi ses i næste video. Peace out. Hej.